Uddannelsen Master i Social Entreprenørskab på RUC er jo præget af, at det er på RUC. Og det betyder blandt andet, at vi har ekstremt stor fokus på at praktisere det, vi også underviser i. Og det vil sige at få øje på, hvordan at forskellige ressourcer i samspil kan skabe positive forandringer. Så vi arbejder både med refleksion og gruppearbejde og sparringsprocesser. Altså at man får øje på, hvad er det, vi lærer af at skabe noget sammen. Hvordan kan man bruge begreber til at udfordre og udforske praksis, og hvordan kan praksis være med til at skabe nye begreber. Så en uddannelse er jo sådan set med til at legitimere et felt og få nogle konkrete kvalifikationer til at skabe socialt entreprenante forandringer.